vi var jo heldige at vinde en pris for at være en arbejdsmiljøgruppe nede på Hølund. Mig og min gamle teamleder, Kim. Og det var slet ikke forventet at komme bag på os begge to. Stor skulderklap, tænker jeg til os, og jeg tænker, at vi gør en forskel i vores arbejde til daglig. Og det er jo fedt, at det bliver bemærket. Arbejdsmiljøpris, som Hølund Marie har fået, den er helt sikkert har stor betydning for os i vores arbejdsmiljøgrupper. Og altså, i det hele taget i AMO. Fordi altså, det er jo lidt en ære at få den, og det er jo skulderklap. Og det kan jo godt give sådan lige et ekstra boost, ikke? Så jo, og jeg synes også, at for eksempel, vi har rykket os fra 6 ulykker til ingen endnu i 2017, eller det sidste år, ikke? Og det er jo i hvert fald en fremgang, der ved noget.